Har du kol, så kan du få en henvisning fra din egen læge eller hospital til et kolforløb her hos os i Sundhedscenteret. Jeg hedder Jeanette, og jeg står på tilbud til borgere med kol her i Hvidovre Kommune. Du kommer til at tale med mig eller en af mine kollegaer om, hvordan du passer bedst på dig selv og kan fungere aktivt i en hverdag med kol. Det gælder både i dit arbejdsliv og i sociale fællesskaber og i din hverdag. Vi tilbyder dig undervisning med emner om motion og mad, søvn, håndtering af åndenød, hvordan du tager din kolmedicin og hvorfor. På vores træningshold hjælper vi dig til at få en stærkere krop og til at få en bedre kondition, så du fx kan gå på trapper uden at blive forpustet. Har du brug for rygestop, så kan vi tilbyde dig forløb i grupper eller individuelt sammen med en rygestopkonsulent. Da vi tror på, at socialt samvær og at dele erfaringer med andre i samme situation er meget værdifuldt, så vil både undervisningen og i træningen, der vil du møde andre med en kolsygdom ligesom dig. Jeg glæder mig til at møde dig.